Godt, så går vi over til selve pokalafrækkelsen, og som sagt har vi vendt den op i år, så det er de ældste, vi starter med. Og så holder vi en pause efter uge 13b, hvor I får lov at nyde jeres kage og drikke kaffe osv., og inden I genoptager pokalafrækkelsen. Og vi starter med den 15. A-række, Dennis, Tenny og Patrick. Hallo. Ja, jeg kommer en år her fra U15-1, U15-2. Det er ikke min politik at stå her og aflevere sådan nogle flidspræmier, fordi det er ikke lige noget, jeg begiver mig i. Det bliver jo ligesom tvunget til, fordi klubben de afholder de her ting her. Men i mine øjne, så er der ikke nogen, der er bedre end andre. Og det skal vi lige vide på U15, at når man får en flidspræmie, så sidder der måske en på højre hånd, der har gjort det lige så godt, og lige så meget været den bedste ven og alle de der ting der. Så det der med at give de der flidspræmier ud, det har været et stort problem for mig. Så jeg skulle jo gøre det, og som jeg har sagt til mine spillere, det skal ikke være med at blive ked af det, fordi på fredag, når vi holder afslutning, så holder jeg simpelthen en tale for hver eneste dreng, der er her på holdet. Der er vi ikke sådan til her, for det skal jeg ikke. På første dagen, årets vinder, på årets vinder i år, U15-1, han har gjort det så godt, og han har kæmpet, han har været skadet, han har rejst op, selvom han er skadet, han bliver ved. Og der er jo en grund til, at han ikke får årets teknikerpris. Det er fordi, han ikke er årets tekniker. Men han er fandme årets spiller, fordi man kommer igen og bliver ved. Det lyder lidt som Huji, men det er det ikke i år. Det er Markus Soranzu. Så har vi også tekniker, og det har også været rigtig svært, gutter. Jeg har nødt til at sige, at det er belastende for mig det her, fordi jeg har gjort det alle sammen lige godt, det var hele stilen. Men jeg vil gerne se mærke her. Så for ikke det skal være løgn, så gentager jeg mig selv igen for 4 år i træk, tror jeg. Og man kan jo ikke sige andet til, at der er spillere, der kommer til træning hver eneste gang. Der er spillere, som kommer til kamp hver eneste gang. Han har aldrig haft en kamp, han ikke kunne komme til. Han har aldrig vist en træningsdag de 4 år, jeg snart har haft ham. Og det er Huji, som også fejler. Tak for det. Tak skal jeg lige sige til U15-rækken, det er fandme godt gået i år, gutter. Det er helt sindssygt. Fremragende arbejde fra alle sider af det kanter, men den tager vi på fredag. Så går vi over til andenholdet, eller det man kalder B-holdet hos mig. Og de har gjort det usandsynligt godt også. På en 4. plads. Der er heller ikke noget at komme efter. Det har været lige så svært at udvælge de 3 drenge, der har været på det hold der. Men vi starter med årets spiller. Det bliver en spiller, som faktisk skulle have lavet bedre op hos mig. Men det er sådan, som man spiller U15. Og jeg har noget 2'er, som må have spillet med 2-0'er, der er født i anden halvår. Og der har jeg haft et problem, for jeg har 4 af dem. Så det har været svært
B-holdet. Selvom han har været på B-holdet, så har han haft motivation og helt sikkert spillelejlighed og spillemulighed og sit tjekke for at kunne være på førsteholdet. Der er kun én vej til hård træning, det har jeg altid sagt. Men Osama vil jeg gerne se her. Så har vi vores tekniker. Det er en bitter dreng, der blev rykket ned fra A-holdet. Og han blev rigtig sur, det gør vi jo til fodbold. Men der er kun én vej, det kom på igen, træn, for at kunne komme tilbage igen. Den her unge herre her, han blev så sur, så han smed sin støvler og sagde, du gider ikke spille fodbold i klubben mere. Men selvfølgelig kommer han tilbage igen, han kan jo ikke undvære ude i Brøndby. Så vores tekniker er helt klart i mine øjne, Magnus. Tillykke med mig. Så har vi til sidste årets rider. Det har faktisk ikke været så svært for mig faktisk på det stadie, vi er på nu med B-holdet, har det ikke været så svært for mig at finde ud af. Det er en dreng, der har lidt hjemlige problemer, som er ved at løse det hele, ved at køre igen. Har været lidt nede det sidste stykke tid, men kommer altid glad i klubben. Det er fremragende at se. På banen, der er han sindssyg, han bliver ved, han bliver ved. Jeg vil gerne se det er mig, der tillagt ham navnet Godsmand heroppe. Der er jo 37 voksne, jeg vil gerne holde tale med jer, det går ikke rigtigt. Men jeg har lige noget, jeg skal sige, inden jeg smutter alt ned fra, eller falder ned fra. En ting er sikkert. Huset Brøndby, den vokser. Og der er kun en grundlag for, at den gør det. Det er arbejdet på toppen af grænsekanten i klubben. Jeg vil gerne give Pesko, Valic, en stor del af jeres arbejde og sige tak for jeres store arbejde i år. Og så vil jeg sige, som det store lyntog, der kører hele bølgen igennem, så vil jeg sige, det er et sindssygt arbejde, du har lavet igen. Så på mig af mine drenge og alle mine spillere og medhæng og hvad det ellers er, så synes vi, at du skal have et kæmpe bifald for det arbejde, du har lavet. Og selvfølgelig også trænere, der er i klubben. Jeg synes, I gør det bedre og bedre, og ungdomstrænerne, de stråler af fodbold. Jeg er rigtig glad for at se, når man kommer op kl. 5 om eftermiddagen, hvor mange unger vi har rendet rundt, der spiller bold. Og jeg ved, det har vokset sindssygt år. Så jeg kan ikke andet end at sige tak for i år, og tak for at støtte.